Hej alle sammen. Jeg plejer ikke at sige alle sammen. Hej og velkommen til min video. Jeg elsker det jo. Jeg elsker jo at læse det igennem. Og det er jo selvfølgelig jeres dårligste dates. Endnu en gang har I altså skrevet en hel masse dårlige dates ind til mig. Så jeg har selvfølgelig igen lagt et link nede i beskrivelsesboksen, hvor I kan gå direkte ind og skrive jeres dårlige date helt anonymt. Så jeg kan altså ikke se, hvem I er, når I skriver det. Nogle gange er jeg bange for, at I ikke tør at åbne op, nemlig hvis I tror, jeg kan se det. Men I promise you, det kan jeg ikke. Jeg synes, at vi skal starte hårdt ud. Først lyder sådan her. Hej Signe. Det her er min dårligste date. Jeg er næsten lige flyttet ind i min lejelejlighed, er 19. For at fejre, at jeg var flyttet ind, gik mig og mine venner i byen. Jeg mødte en sød fyr, og vi snakkede sammen hele aftenen. Jeg skulle til hjem, og jeg fik hans snap, og vi skrev rigtig meget sammen, og han spurgte, om vi skulle mødes, og jeg sagde ja. Vi mødtes på en café, og efter det, så gik vi hjem til ham. Da vi kom hjem til ham, så jeg, at der ligger håndjern, en BH og en G-streng. Og jeg tænker ikke videre over det. Senere på aftenen, så skulle vi i seng, og vi var i gang med at have sex, og så hørte jeg et højt bump. Det var så hans tøjskab, der væltede. Ej, okay. Nu hvor jeg læser den her igennem, så tror jeg altså ikke, den er rigtig. Men I skal da selvfølgelig lige have historien. Jeg hørte et højt bump. Det var så hans tøjskab, der væltede. Men det var ikke tøjskabet, der væltede. Det var en kvinde, der var inde i skabet, og jeg var i chok. Og det var så min mor, og jeg blev mega sur over det. Og nu er han min papfar. Forfærdeligt, forfærdeligt, forfærdeligt. Så det du siger, det er simpelthen, at du møder en fyr i byen, som har en affære med din mor. Samtidig med, at han ses med dig, og nu er han pludselig din papfar. Ej, jeg skal også passe på med at være for judgy, men det lyder altså ikke som en rigtig historie. Det er en rigtig historie. Så selvfølgelig, sorry, det er jo fuldstændig for sygt, men it sounds a little suspicious. Ny historie. Jeg havde snakket med den her fyr på en dating-app i omkring 3 uger. Han var vildt sød, og vi aftalte at tage på date. Vi tager på restaurant, og da han så begynder... Hvad? Vi tager på restaurant, da han så begynder at gokke under bordet, og han var... ikke stille. Alle kiggede på os, og jeg løb min vej og blokerede ham. Vildeste og mærkeligste date ever. Altså sådan noget, det tror jeg faktisk ikke engang er lovligt. Jeg vil næsten ønske for dig, at du sådan melder det der, fordi det er bare, altså det er bare uhyggeligt. Det er virkelig nogle seksuelle historier, I har med den her gang, synes jeg. Vi prøver. Hej Signe, det skal lige siges, jeg var 17, og drengen var 18. Det hele startede med, at den her dreng fulgte mig på TikTok. Jeg fulgte ham tilbage, og allerede 4 dage efter spurgte han efter min Instagram. Da vi havde skrevet sammen i en måned, så aftalte vi så at mødes på en café inde i København. Når vi er på caféen, så går det rigtig godt. Vi snakker, og vi hygger os. Han spørger sig, om vi skal se ham til ham. Jeg siger ja, og vi tager der hjem. Han tager sin telefon frem og begynder at matche med piger på Tinder. Og imens spørger han mig, hey, er hun ikke lækker? Red flag, red flag, red flag, red flag. Jeg synes, det var mega mærkeligt. Han siger så, at en pige kommer over lidt senere. Lige efter begynder han at røre ved mig. Jeg ved ikke rigtigt, om jeg havde lyst. Så der kommer en pige, og hun ser, at I har sex, men du har i virkeligheden ikke rigtig lyst til det her sex. Pigen løber ud, og vi fortsætter. Næste dag tager jeg hjem, og han begynder at skrive til ham. Jeg svarer ham ikke på de første beskeder, men til sidst svarer jeg. Jeg spørger ham, hvad der skete i går aftes, og han undskyldte mange gange, og han var sygt ked af det, der skete med hende pigen. Vi aftaler så at mødes igen, hvor vi ser film hjemme hos mig. 6 måneder efter bliver vi kærester. Nu er jeg 21, og han er 22, og vi er stadig kærester og har vores første barn, Elma. Jeg elsker din video, Signe, og håber, du har det godt. Ej, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige, fordi jeg gider ikke at sige noget dumt, men what the actual fuck? Der er så meget sygt i den her historie. Du har ikke lyst til at have sex med ham. Forståeligt, hvis han lige har siddet og swipet på Tinder og vist dig andre piger. Der kommer derudover en pige og ser, I har sex, som du jo i øvrigt ikke havde lyst til, og nu har I et barn sammen. Jeg håber virkelig, at I har det godt sammen nu. Det er jo selvfølgelig det, det hele kommer an på, men hold da op en rodet historie. Next up. Hej Signe, nu skal jeg fortælle dig om min dårligste date. Det hele startede med, at jeg så den her mega cute fyr på Instagram, og jeg begynder så at følge ham, og han fulgte mig også tilbage. Jeg var så glad. Det er jo ret nuttet. Vi begynder så at skrive sammen, og efter et par dage aftaler vi så at mødes på en café. Da jeg så kommer hen på caféen, så kigger jeg rundt, men jeg kan ikke se nogen, der ligner ham på billedet. Lige pludselig er der så en dame, som begynder at vinke til mig, og jeg kigger rundt i caféen for at se, om det virkelig er mig, hun vinker til. Og det er det. Jeg går hen til hende og spørger, hvorfor hun vinkede mig hen til sig. Og så siger hun fandme, du har en date nu, ikke? Jeg siger ja, for det har jeg jo. Og så siger hun, din date er med min søn. Og jeg er bare sådan, okay. Og så siger hun, ja, det er mig, du har skrevet med hele tiden. Min søn er meget sød og charmerende, så jeg synes, at han fortjener en sød kæreste. Du virker meget flink, så hvad siger du, vil du på restaurant med min søn i morgen? Jeg svarer selvfølgelig nej,
og skynder mig ud af caféen. Den mest crazy oplevelse ever. Der er et eller andet med den der historie, jeg sådan elsker, som jeg faktisk synes er ret fedt. Altså, det er jo lidt fucked up det der med, at du har skrevet med det forkerte menneske. Altså, vitterligt moren. Men jeg kan jo i virkeligheden godt lide lidt tanken om det der med, at det er ens mor, der prøver at sætte ens barn op. Det kommer også meget ind på fyren, hvilken type han er og sådan noget. Men jeg synes, der er et eller andet sådan lidt smule cute over det. Men stadig, selvfølgelig er det ikke okay at udgive sig for hinanden. Never. We don't like that. Min dårligste date var tilbage i januar, hvor jeg havde fået følelser for en dreng, jeg havde skrevet lidt frem og tilbage med i et par måneder. Problemet var bare, at vi ikke havde været sammen før, fordi han boede i København, og jeg boede i Esbjerg. Efter vi havde aftalt, at vi skulle mødes, endte det med, at jeg tog til København for min egen penge. Nå, men hvad? Og efter det, så havde vi så aftalt, at vi begge betalte en del, eftersom at det var ret dyrt. Men dem var han selvfølgelig kommet til at bruge på en fodboldtrøje lidt nederen. Ah, okay, så I har aftalt, at I splitter udgifterne, fordi at I bor langt fra hinanden. Men han har så brugt sine penge på en fodboldtrøje i stedet for. Det er også sygt dårlig stil. Videre med historien. Jeg kommer frem, og vi har en mega hyggelig weekend, hvor vi tager ud at spise, og han viser mig rundt i København. Søndag skulle jeg nå mit tog hjem kl. 12.30, og vi havde så valgt at hygge os lidt, før jeg skulle afsted, fordi hans mor ikke var hjemme. Og der var stadig en halv time til, at jeg skulle gå. Det ender så med, at hans mor kommer hjem igen, da vi var midt i at have sex, og hun kalder sig på os for at sige, at mit tog snart kørte. Han var ikke blevet færdig, så derfor så vælger han at sige, at jeg lige hurtigt skal hoppe af. Og så hiver han hans telefon frem, og så begynder han kraftedeme at se porno, imens jeg sidder helt nøgen og forvirret ved siden af. Jeg spørger ham, hvad fanden han laver, og han siger, at jeg ikke fik ham til at komme hurtigt nok, så om han ikke bare lige kunne se lidt porno, og så bare komme ind i mig. Det er også meget grafisk, den her historie. Ind i mig nu, hvor der jo gik så lang tid, før han ville komme til at have sex igen. Jeg var fuldstændig i chok, men lød han gøre det alligevel, og sagde ikke noget til ham efter det. Græd hele turen hjem og følte mig så brugt og uduelig. Har ikke snakket med ham siden. Din video har hjulpet mig så meget med at finde noget glæde i min hverdag, og jeg elsker ham utrolig meget. Aldrig stop. Ej, også får jeg helt dårlig samvittighed over, at jeg sidder sådan og fniser lidt af din historie. Det er i virkeligheden heller ikke selve historien i sig selv, jeg fniser af. Det er bare fordi, det er meget grafisk. Jeg kan faktisk mærke sådan på den her besked, at hun jo faktisk oprigtigt synes, at det har været helt vildt ubehageligt. Og det er jeg faktisk også meget ked af at høre. Jeg synes også, det er en meget mærkelig opførsel af ham fyren. Og det er da grænseoverskridende. Specielt det der med, at det er så personligt, og man føler sig så blottet, når man har sex, så dur det bare ikke, at han begynder at finde noget andet frem, fordi så får man lidt indtrykket af, at man ikke har gjort det godt nok. Altså, så må han fandme lige stikke penge ned i bukserne og vente til du er smuttet, og så kan han gøre sine ting efterfølgende. Jeg er ked af, at du har haft den oplevelse, og jeg synes, det er rigtig godt, du ikke har snakket med ham igen. Hej Signe. Jeg matchede med den her fyr på Tinder, hvor vi havde skrevet sammen i 1,5 til 2 år, men vi havde aldrig mødtes. En dag er jeg tilfældig i byen i Aarhus, og jeg støder ind i ham, og vi falder i snak. Det skal lige sige, at jeg ikke selv kommer fra Aarhus, så jeg skulle sove hos min veninde. Fyren han spørger sig, om der er mulighed for, at han kan sove hos min veninde, og det siger hun ja til. Fyren og jeg vælger så at tage tidligere hjem end de andre, og på vejen hjem, så begynder han at være lidt hård i spyttet. Hvor han også begynder at snakke om politik og spørger mig, hvad jeg stemmer på. Jeg gentager så hans spørgsmål, så han ligesom svarer på det, før jeg gør. Han fortæller så, at han stemmer. Kommer ud med nogle meget hårde kommentarer om homoseksuelle, transkønnede, ligestilling og så videre, den dur, hvor jeg blev helt mundlam, fordi hans udtalelser var så grove. Hele turen i bussen snakkede vi næsten ikke sammen, fordi vi havde helt forskellige holdninger, og jeg følte virkelig, at jeg mistede alt for ham. Der var ikke flere tog til der, hvor han boede, så han kunne ikke tage hjem. Så han var altså nødt til at sove hos min veninde. Min veninde, hun bor i en lejlighed i en ghetto, og hun er lesbisk, og det havde jeg det en smule sjovt over. Det var så akavet, og da vi kom hjem, så lagde vi os til at sove, hvor han prøvede at kysse mig og ville pille ved mig. Jeg fjernede hans hånd og spurgte, om vi ikke bare kunne sove, for jeg kunne simpelthen ikke få mig selv til at være sammen med en, der var så kontroversiel. Han havde ovenikøbet sår overalt på kroppen og knødede sig hele tiden, så jeg ser på, at han også havde fnat. Han tog tidligt hjem næste morgen, og jeg har ikke snakket med ham siden. Okay, det lyder seriøst som en skrækkelig oplevelse. Og jeg er jo så ked af, altså fordi jeg kunne 100% have fundet på at gøre det samme. Altså være sådan, jeg synes faktisk, at han er dybt irriterende, men alligevel tage ham med hjem og sove, fordi at det havde jeg lovet ham. Det var gamle Signe. Men sådan den dag i dag vil jeg jo bare sige, seriøst, fuck dig, smut hjem. Altså sådan, jeg er pisse ligeglad med, om dit tog ikke går, så må du tage en taxa. Altså sådan, man skal virkelig ikke spille tid på sådan et menneske der. I hvert fald ikke, når man har så dybt forskellige holdninger.
Og så kan jeg ikke være grine over en lille kommentar med. Jeg er sikker på, at han havde fornat. Det er jo disgusting. Ej, væk med ham. Væk, væk, væk. Jeg elsker, hvordan den her den starter. Jeg var kommet ud af et langt forhold og havde lige en mindre whoopsie-daisy-ho-face. Jeg endte med at tage på date med en gammel eks, som jeg egentlig altid har haft et godt forhold til, og jeg følte mig tryg med. Det skal lige siges, at det var 4 år siden, vi sidst havde hooket op. Jeg kunne jo kun huske hans gamle jeg, men well, well, der sker ting på 4 år. Han henter mig en fucking sketchy varevogn, og jeg tænkte allerede der, oh fuck. Han opførte sig så sketchy og siger, jeg er den sorte varevogn gemt bagerst, hehe. Står der så. Da jeg så så ham, så var jeg sådan helt, what the fuck am I doing? Ikke nok med det, så har han taget rester med fra hans families aftensmad, på trods af, at jeg sendte ham penge til vold med. Hvorfor fuck har du også sendt ham penge til vold med? Nå, anyways. Sidst men ikke mindst, så ender vi mærkeligt nok i seng sammen, hvor han er done efter 30 sekunder. Jeg ender så med at flække af grin, fordi at this point can't be serious anymore. Dagen efter, så tager jeg det tidligste i tog hjem, og vi har ikke snakket sammen siden. Sådan faldt jeg i hvert fald ud af, at han var ex af en grund. Thank you, next. XOXO. For det første, så elsker jeg energien, der er lagt i den her besked. Jeg elsker meget, den er skrevet på. Jeg føler sådan virkelig, jeg sådan, I love this girl. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige til det. Måske man bare skal bruge hendes aller sidste sætning til at huske sig selv på en gang imellem. Han var en ex af en grund. Man skal sgu ikke gå tilbage til en fuser. Er det ikke det, man siger? Det dur ikke. Next one. Jeg skulle på en Tinder-date med en fyr, som jeg havde skrevet med et lille stykke tid. Han var super sød, og vi snakkede indimellem i telefon, hvor han bare virkede som den skønneste person at snakke med, plus han så skide godt ud. Lidt trænet, høj med mørkt hår og blå øjne. Drømmen jo. Det er jo så individuelt. Vi aftalte at mødes en kold februar aften og gå en tur ved et slot. Jeg forsøgte at se godt ud, samtidig med ikke at fryse for meget. Know the struggle. Vi skulle mødes ved en parkeringsplads, og den her fyr, som jeg slet ikke kan genkende, kommer op til mig og siger knap nok hej. Før han stikker mig en iskold booster i hånden på mig. Det er også bare sådan, jeg gider fucking ikke en kold booster i hånden. En kold februardag, altså giv mig noget varmt kakao eller et eller andet. Han var en total catfish, og jeg anede ikke, hvordan jeg kom ud af situationen. Han var slet ikke lige så høj og trænet eller moden, som han havde givet udtryk for over sociale medier eller telefonsamtaler. Jeg endte med at gå en tur med ham, hvor han så standser op ud til vandet og ligesom forsøger at kysse mig. Jeg siger hurtigt, at det er koldt, og om vi ikke skal gå videre. Efter en lang og forfærdelig gåtur, hvor jeg ikke har hørt på andet end klynk om, hvor hårdt alt var og hvor synd det var for ham, så spørger han seks med, om vi ikke skal gå på café. Jeg får alvor dårligt til at sige nej, og ender selvfølgelig med at tage med på café. Dog i mente, at jeg har sagt til ham, at jeg har lovet at komme hjem til en veninde kort tid efter for at spise aftensmad. Drengen han siger så, at vi bare tager en kort hyggesnak, og så kan vi gå efter. Vi kigger på menukortet, og som sagt, så skal jeg videre og spise, eller jeg skulle, haha. Jeg siger derfor, at jeg skal have en chai latte, og her tøver han ikke med at sige, hvad han skal bestille. Tjeneren kommer over, og jeg bestiller min chai latte, og ham her drengen, han begynder at sørge med at bestille en kæmpe aftensmad, og ikke mindst en piña colada til. Jeg døde indeni over, hvor cringe og ynkelig jeg synes, han var. Jeg fik min veninde til at lave en date-nedsituation opkaldet, om at hun havde brug for, at jeg kom, og hun græd. Han tog det fint, og vi skulle betale. Tjeneren kommer, og drengen tilbyder ikke engang at betale, eller for den sags skyld lægge ud. Jeg betaler for hans mad og fucking piña colada, hvorefter jeg beder ham om at sende mig penge. Da jeg kom hjem til min veninde, så skrev jeg en sød besked om, at jeg ikke følte et potentielt romantisk forhold imellem os, og her blev han skidesur, og jeg fik en blokering. I dag finder jeg historien sjov, heldigvis. Jeg kan lige forestille mig, hvordan det sådan er en person, som der nok egentlig ser okay ud, men bare sådan ikke kan finde ud af gærtes i virkeligheden, og det er også fair nok, hvis man er lidt socialt akavet, men sådan, det er bare ikke lige, det dur bare ikke altid. Hvis jeg har set med hertil, så må I rigtig gerne skrive, have nogle dårlige dates, så vil jeg som altid rigtig gerne læse nogle flere af jeres dårlige dates højt. I kan bare skrive dem inde på linket nede i kommentarfeltet, og så tænker vi slutter af her. Tusind tak, fordi I har set med. Hej.